Jeg skal nok dirigere dig. Du prøver bare at skyde. Ja, god ild, god ild. Bare fortsæt. Vi har mistet den til F40. Ja, motor. Er der at bruge det op? 400. Ja, vi skal lige have sat en hat lige så snart, der vi kan. Ja, det er det. Ja, lækkert. Så længe de skyder på os, ikke? Så skyder de ikke på de andre.